thank you Velkommen til denne uges udgave af Halvrummet, som er brøndby -lyd og og 3.k's ugentlige taktiske og analytiske format, hvor vi dykker ned i Brøndbys præstationer, både nu og over tid. Det gør vi hver uge, sammen med dig, Kasper Pedersbæk. Velkommen til programmet. Tak skal du have, og over for hinanden i dag. Jeg prøver lige at rykke ja. lidt tættere på mikrofonen, så... Det er det er vilde tider, fordi det er simpelthen lykkedes os at mødes øh, fysisk på kontoret og optage i dag, så... Yay. Nej, vi er jo ligesom for at vise, at det er ægte. Det er ægte. Det, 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 vi, kli, vi er ikke klippet ind i det. Nej, det er ægte. Det er ikke noget uh, AI-fake, uh, uh, et eller andet, alt muligt. Oh, nej. Noget. Det er ægte. Men uh, Kasper, vi skal jo tale lidt om, uh, uh, hvad vi lærte af Silkeborg-kampen. Vi skal tale lidt om uh, Nordsjælland-kampen. Så skal vi tale lidt om nogle af de spillere, der struggler lidt med det i uh, Brøndby lige nu. Og om uh, Henrik Hikheim og hans uh, udlejning til Våleringer. Grunden til, eller, grunden til øh, dem, der har gjort det muligt for os at lave de her øh, programmer, det er vores partner på øh, de her udsendelser, og det er Formatbiograf i Ballerup. Det er så en øh, lækker biograf, hvor man kan tage ud og øh, se nogle film, når nu øh, vejret er så pisse dårligt hele tiden, så øh, hoppe i biografen. Øh, her den 23.3. der er premiere på John Wick. Kasper, måske der er noget for dig? Det er kapitel 4. Ja, det er ja, rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Ja, ja, men jeg har set de første tre. Okay, Jamen, og, så kan det og godt være, jeg skal sende dig ud der. Og der er ikke nogen, der skal slå den hund ihjel. Nej. <laughs> og øh, den anden partner på øh, halvrummet, det er øh, Magdal Glas og Byg. Og øh, med dem introduceret, og det er på plads, så kan vi jo komme i gang med, øh, med dagens program. Og øh, Kasper, vi starter, ligesom vi plejer med, lige at kigge en lille bitte smule øh, tilbage. Så lad os kigge lidt på, øh, på Silkeborg-kampen. Altså, hvad lærte vi af den øh, kamp? vi lærte at øh, det som jeg også håbede på, øh, Jesper Sørensen viste før, det var at han var principfast, øh, at man ikke spiller alt for meget på andres præmisser, men dog selvfølgelig ikke er naiv øh, og fuldstændig blæser frem i øh, i hovedet på Silkeborg og bliver fanget i det her spil, øh, som de nu er gode til. Øh, er jeg er glad for at han viser at han holder fast i det, som han gør, fordi at ja, Nej, det, er ikke en, det er jo ikke en kritik af Niels Frederiksen, det er en kritik af Niels Frederiksens sidste tid, men at det bliver faktisk pragmatisk at forsøge. Øh, det må jeg sige, det er en, en stor ord til, til Jesper Sørensen. og så generelt det, at vi i kamp 4 øh, i Superligaen, Jesper Sørensen ser alligevel så gennemført den præstation fra Brøndby, som vi gjorde. Dejligt, øh, men, men tror du på nogen måde, at der er noget af det fra den her fodboldkamp mod Silkeborg, som vi også kan bruge på søndag mod øh, FC Nordsjælland? 100 procent, øh, og det er jo to af Superligaens øh, absolut øh, mest boldbesiddende mandskaber, som Brøndby har været, eller, var op imod søndags og skal op imod på søndag. Øh, det er nu så lige kigget tilbage på Nordsjælland, det er meget få kampe, de ikke er i overvægt af, af bolden. Og på den, øh, på den præmis øh, er det godt, at Brøndby lærte lidt at spille mod Silkeborg, fordi at... Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at Brøndby er god på bolden nu, og man har, hvad der skal til. det vi så vi mod Horsens, som jo gravede sig. det så vi også i, egentlig mod Lønby, som jo også var, var en på mange måder fin kamp. Banen sad og der er det klart, vi skal op mod to hold i træk nu, som, som, rigtig gerne vil bolden, og rigtig gerne vil meget af det samme, som Brøndby selv vil. og det er fint, at Brøndby de, de blev ligesom, hvad skal vi sige, ikke sige varmet op til det, men i hvert fald fik set, at jamen det kan vi altså godt, det her mod, mod hold, der, der dominerer, som de gør på bolden. Hvem imponerede dig i den her øh, sejr over Silkeborg? Jamen, altså, der er jo de, de obvious ones, og uh, det er jo altid nemt at sige Nikolaj Valis, fordi jamen, altså, manden han er fra en anden planet, fodboldforstandsmæssigt. Uh, men jeg synes, at der var en... en jeg synes, der skal være en, en fair og rimelig god ros til, til Alves Altså manden har ikke spillet i et år, uh, han kommer til, nu kan jeg ikke engang om det var vinteren sidste år, det det Var sommer. Det. Ja. ja, han har været et år, uh, spillet hvad? En kamp for start i ligaen, og hvor han blev skadet, så vidt jeg husker han det. Uh, går ind og viser, jeg synes, jeg synes han, var, han var god, uh, og han viser også et eller andet sted, uh, det kommer vi tilbage til, hvorfor der er sådan en anden, der lige er på udleje, uh, ud af klubben lige nu. Uh, så, øh, så synes jeg også, og øh, den ved jeg godt, den kan godt dele vandene for mange, øh, fordi han er ikke i øjenfaldene på den måde, at han laver mål eller sidst. Øh, men jeg vil bare sige, Joe Bell igen, øh, i den tid han havde virket lidt som om, han havde kraft til det, øh, fordi de har arbejdet meget intens inde på midten. Øh, men, men Bell får at holde bolden øh, i bevægelse, og, og det er lidt sjovt at se, fordi modstanderen, hvis de går, på, hvis de går tæt op på ham, på kroppen af ham, jamen, så er han stærk nok, så vender han på dem. Og hvis de lader ham få de to meter, og siger, okay, fint, nu, nu, tager, nu, nu altså står vi klar til, at hvis du løber med bolden, så afleverer den på, på første berøring. Og han er, han er rigtig vigtig for at holde bolden i gang på bagers på banen. og så nej, det er ikke i øjenfaldene, det er ikke det, der er med det mest sexede, og det er ikke ham med... med The mullet in the back, men til gengæld så er han den der er med til at stabilisere opspillet. Og hvis man vil have bolden meget, som nu gerne vil også, så er sådan en type spiller vigtigt. At der så er nogle andre udfordringer, og han stadig ikke har noget at lære, det er så noget andet, men, men han får sin rus på den konto. Jeg sad en god del af den her kamp mod Silkeborg og øh, bandede lidt af Uhi, fordi jeg synes ikke, han lykkedes med, med ret meget sådan, i forhold til sin øh, første berøring og, og sin aflæg. Øh. Men så scorer han det der mål, og er hvor han skal være, så, ja. altså, så, så skal vi bare øh, sige, at okay nogle kampe, så fungerer det. Altså, tænk at være angriber, og så spille en relativt dårlig kamp, og så alligevel blive matchvinder. Så, så, har, man jo, så, så har man gjort det, man skulle. Og derudover jo, at han stor fod med i øh, det første mål også, hvor han, hvor han lå dybt øh, og øh, holder salgkvist væk på, på kroppen. Øh, så, og så må man også bare kende i en kamp som den her. Jamen, hvis du ser Tony hvad hedder det, Adamsen hos Silkeborg, det er heller ikke mange øh, bolde, han får op at arbejde med, i forhold til, at han kommer i berøring med og lykkes med. Og det er for de typer angriber, der handler om at stå det rigtige Ej, for det lyder som kliché. Mm. Og det er, ikke, det, det, er jo igen, som jeg siger, det er jo ikke held. Det er jo heller ikke held, at oh, han scorer. Det er, jo, det er jo dygtighed, der gør, at han... Scorer mellem tre Silkeborg-spillere. Og, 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 han i øvrigt læser spillet, fordi hvis man ser på det, hvis han havde løbet hovedkuld ind i feltet, så var bolden røget, altså, nu siger jeg bagved ham, men altså, han jo løbet forbi bolden. Det handler om at være god til at læse spillet, og der må bare anerkende at sige, det, der har han en kvalitet, som jeg igen og igen har sagt, det har jo været bevist over hele manden seneste tid. Men det er jo ikke alle, der har det lige så godt, som øh, Ohi har lige nu på det her Brøndby-hold. Altså, jeg mødte Josip Radosevic i Fætter BR forleden dag øh, i Fields. <laughs> er han Fætter øh, BR? <laughs> nej, han var, han var stadig glad, men altså, han er jo en af de spillere, som virkelig ja. ikke har profiteret af det her øh, trænerskifte. Nej. At det, jeg tror også, det, altså det er jo, som jeg, som jeg tror, vi nævnte i, i sidste uge, så handler det om at få, få givet ham en, en pæn afsked øh, med klubben til sommer, øh, der er ikke mere for ham, øh, og han kommer til at have, have de samme udfordringer forud igennem, og han vil have en funktion, øh, som han også har haft nu, i en nu har ved fire en 3 -4 kampe, eller 4 der, men han er i hvert fald kommet ind i, i de sidste minutter, hvor man siger, at det, det er ikke helt galt at bruge ham, men hvis man indledningsvis vil dominere på bolden, så er det ikke af ham, man skal, man skal hive ind. Øh, og det Tror jeg et eller andet sted Han også godt selv er klar over Og jeg tror også At det er en spiller Som man Vi kommer ikke til at opleve Noget brok med Om det her halve år Og så op op vil vi formentlig Opleve en afsked Med ham til sommer Så er der en spiller Som Christian Kappis Som egentlig Skurrede pænt med mål For os sidste sæson Og spillede en rigtig fin sæson øh, Det er ikke mange minutter Det bliver til for ham Altså lider han lidt under At øh, vi ikke har en rigtig øh, Erstatning på venstre bak For Blas Og det er det nu Hans rolle er han lider under under to ting. Den ene, det er systemskiftet. Simpelthen rolle, som der er. Den der otterrolle har vi jo ikke på samme måde mere. Der har vi til gengæld to, hvad vi kalder sådan, nu kan vi kalde dem syver, midt imellem seks og otte, men altså mellem, mellem, hvad hedder det, bæl og greve, og så har du Eftien, som som kan noget andet, og Cabbage er ikke Eftien, og skal heller ikke være Eftien, men han kan heller ikke det, som Eftien kan. Øh, og han skal heller ikke derind og spille, og man kan også se, at det er der rører ind, hvis, det, hvis, hvis, vi skal en anden ind. Uh, han er heller ikke måske i, i spil til, til de to andre positioner, fordi det er heller ikke der, han har sin force. Og så lider han under nummer to ting, det er hans, øh, hvad hedder sådan noget, øh, Øh, ja, hvad hedder sådan noget, ikke mange folk, det til det til. Ja, det er tit et problem at kunne spille mange pladser, ikke? Fordi, og, og fordi ja. du, du er god til lidt, og ikke god til Du synes man rigtig noget. gerne vil have siddende på bænken, fordi... Præcis. Ja. Hvis altså, du, hvad han, der sker, så kan du udfylde en rolle. Han er den der, den der multitool. Altså, der er både en skruetrækker, en knivetang og alt muligt andet gennem de arme, ikke? Men, men, problemet er bare, at det ikke er rigtig kvalitetsværktøj noget af det, uden at det skulle lyde som en kritik af Kavis. Men, men, det er lidt der, han er fanget. Og jeg tror lidt, det det, limbo, han, han sidder i. Øh, forud ud i hvert fald. Og så må man se, hvad, hvad tankerne er med ham til sommer, for jeg tror ikke, det er en fremtid, som kan drømmer om heller. Så er der spillere som Carl Bjørk og Marko Divkovic, øh, som vi også har på nogle lange aftaler, men det, det ser godt nok svært ud lige i PT. Altså, det er jo Kvistgården, og øh, ja, altså, der er første indskifter til, til en af de offensive pladser. Ikke? Kvistgården, det er jo, det er jo øh, Hedlund øh, i en ung dansk udgave, kan man sige. Altså groft sagt på en måde, at han bringer lidt det samme. Han bringer lidt altså fart, øh, han bringer det her dybdeløb, han bringer lidt øh, de her indløb på siden af, øh, og, det, det, og det giver god mening. Øh, og så er der jo stadigvæk Svartav, som også er i spil til det, og at der må man bare sige, at Bjørk, øh, altså med Ohi på banen... Det, ja, ja, altså, Ohi viser jo mod Silkeborg, hvorfor man aldrig skal skifte jamen ham og, og, og sådan er det bare. Øh, Bjørk kommer ikke til at få mange minutter, øh, mindre at han lige pludselig bliver brugt på siderne. Det, det har jeg ærligt talt svært ved at se ham, for der har man en øh, Og... Jamen altså, øh, Djokovic, jamen, det er jo den her evige hovedpine. Øh, på papiret har det set øh, rigtig fint ud, og der har været nogle gode præstationer gang imellem, men det, det er som om, at dem han er op imod, der må man også bare sende. med efter Brøndby har begyndt at handle på, på den her hylde, der hedder, øh, hvad hedder det, Eftjen, Wallis, øh, øh, Ohi, for det er, så skal selvfølgelig også være, selvom de ikke direkte konkurrenter på den måde pladsmæssigt, jamen, så er han en af de spillere, hvor man siger, ja, der, han er hverken ung nok til at være udviklingspotentiale, øh, og han er heller ikke god nok til at reelt at konkurrere med med de bedste, så ja, den er også svær for ham. Den, er, den, den ser rigtig svær ud. Ja, så vi kommer jo nok til at kigge ind i en sommer, hvor øh, se, vi må fortsætte med at støvsuge lidt i, øh, i hjørnerne på den her trup. Han fik støvsuget lidt mere øh, tidligere på ugen, hvor øh, Henrik Hekheim blev lejet ud til øh, Oslo Klubben Våleringer. Øh, fin løsning, Kasper, for begge parter, eller alle tre parter. Ikke? Det skal, ja, og, det, og det, det, det var også det, det skulle være. Øh, helt altså, på Hækheims vegne, så var der et 21 øh, EM, ja. EM øh, der ligger og venter. Øh, udviklingsmæssigt for Brøndby er det også der, han skulle, altså, han skulle have spilletid. Øh, og, og man... man jo lidt ind i foråret øh, på ryggen af den her, det her fremhavende 2022, og er ubestridt etter i højre siden lige nu i det her forsvar. Der er ikke nogen tvivl om For min stol At Tjempe vil man sælge Ham skal man skyde afsted her på et tidspunkt Om det bliver til sommer, det aner jeg ikke Men det er derfor man henter Lautsen. Lautsen er hentet som en byggesten for fremtiden Tjempe Man kan sige er Det underlag vi går på lige nu så at sige. Altså til at Og ikke en fremtidsløsning lang tid Hvor Lautzen, det er den vej der er asfalteret Langt hen ad vejen Og Hegheim er forlanget i man leger vinter, øh, som giver nogle fremragende perspektiver i opspillet, fordi han er venstrebenet, der har jeg også skrevet om på tre på denne uge, men det, det, her med, men det er bare vigtigt at have en venstrebenet, der åbner vinklerne på en helt anden måde, og kan slå de her bolde frem langs øh, venstre siden. Øh, og lige pludselig, så var der rigtig mange foran i køen. Alves, jamen, han må alt andet lige. Øh, mit resumé det er, at han må have trænet så godt, så han rent faktisk, altså han har brugt træningen til at vise, at han har hakket, og han har rykket, han har hakket op i... Øh, i, ja, i øhm, og som man siger, så er der langt til spilletid, og så er det den bedste løsning. Og dermed ikke afskrevet Henrik Hakeheim endnu overhovedet. Øh, fordi igen, ryger tjempe, så kan du lige pludselig være hurtigt ned igen i, på antallet. Ja, og der ligger vel noget i, at den her, fordi den norske liga kører jo med kalenderåret, så, så for Wåleringer er det måske ikke sådan, øh, det er jo ikke en super langsigtet aftale for dem, fordi de, de får ham kun i halvdelen af sæsonen, men for Brøndby er det vel et tegn på, at man stadigvæk tror på Hegheim, at man gerne vil have ham tilbage allerede fra den nye sæson. Ja, og det kører lidt ind i, den samme, øh, i det samme rationale, der hedder, at øh, Tjempe måske, altså igen, det er jo fodboldtransfer, øh, så er en dynamisk størrelse, mm. men han kan være fortid til sommer. Øh, det er jo klart, fordi sidste år så vi hvad hedder han, Falenius, der blev lejet, blev han så skadet, men han blev lejet ud et helt klæden over, og øh, nogle af de unge spillere blev også, øh, bare for, for fund, altså Friedrich jeg fra mig, de blev lejet ud hele sæsonen, pynt for den sags skyld. Hekheim kom tilbage, så det kører ind i den tanke i hvert fald, at han kunne være en del af truppen til den kommende sæson, og jeg synes også, at man skal lade være med at skyde ham afsted, altså det er jo ikke, det er ikke, Altså, det... Ej, jeg synes jeg jo stadigvæk, at han har vist så højt et niveau for Brøndby, at har er ikke klar til at give op på endnu. Nej, slet ikke, slet ikke. Altså, og han har en alder, som gør det logisk, og kun at udleje ham ud. Og, jamen, som jeg siger, det, altså, jeg kører fuldt ind på din tanke om, at det kun er til sommer, og man netop ikke laver en helårsaftale på ham. På søndag skal vi spille en rigtig, rigtig, rigtig vigtig kamp i Farum, og det er ikke, fordi vi skal sidde her og gætte på alle scenarierne. Her skal det handle om det taktiske, og hvordan vinder vi den her fodboldkamp. hvordan gør vi det? Det gør vi ved, at vi skal være, det skal man selvfølgelig altid, men, men Nordsjælland i denne sæson, de er, lidt, de er lidt sjove, fordi de scorer rigtig mange mål, og det gør de også på en baggrund, der sådan set er, nu siger jeg, pas på med for fortjent, det er, han ikke har ikke kommet fortjent, men, men på en baggrund, hvor man siger, det er ikke, det er ikke fuldstændig ud af hampen det her, de, de er rigtig gode til at skabe chancer for, for sig selv. Det, hvor man så også omvendt skal sige, det er, hvor lang tid kan deres held defensivt blive ved, øh, eller i hvert fald deres medvind, for de har lukket absurd få mål ind i forhold til, hvad der egentlig har været chancer mod, øh, mod dem. Øhm, og hvis vi skal det, så skal vi... Øh, det, som jeg sad og bemærkede, da jeg så alle de mål, der er mod Nordsjælland, det er, at de kommer mange gange bag, når de kommer ned bag øh, Nordsjællands bakker. Øh, det der pladsen er, at man skal lokke dem frem, og hvis man kan være heldig, at øh, Nakalo øh, bliver fanget højt i banen og laver en eller anden dum aflevering, så skal, man have, så skal man have nogen ud at løbe med, eventuelt med, hvad hedder han, ähm, Ken Hansen, Hansen, hvis man kan lave en omstilling, og alternativt, så skal man forsøge at opspille og få bakkerne frem, og spille ned med dem. Uh, man skal i hvert fald ikke ind centralt. Uh, man skal forsøge at, at gøre det bredt, når vi har bolden, fordi centralt, der har de bistrup inde i os, uh, som, hvis han ikke, nu kan jeg ikke huske ham, du gik skadet ud sidst. Jeg ved ikke, om han er klar, men hvis han er, så er det i hvert fald ikke ham, han skinner omkring um, uh, og, og forsøge at spille rundt om. Øhm, Nordsjælland vil jo rigtig gerne være på bolden øhm, som jeg sagde indledningsvis øh, langt de fleste kampe er de overvægte boldbesiddelse de er rigtig gode til, at, det er jo lidt det samme som Brøndby også gerne vil det her, de vil rigtig gerne køre rundt i de her trækanter mellem, øh, mellem den ene øh, midtbanespiller om det så er, øh, hvad hedder han øh, ikke Gakse, <laughs> men jamen det var ja, det øh, lige, øh, lige øh, ne, anden, det er en anden ja, lige, mand ja. præcis. Uh, nej, om det så er, hvad hedder det, Jakob inden centralt, og bar, højre og den ene står eller om det er modsat uh, med Nagalo og venstre og, en, og hvad hedder det, en Bistrup. Uh, og så vil de jo rigtig gerne også finde Diomande oppe i halvrummet, og det, er jo, det handler jo om at finde, at finde det der fordømte halvrum. Sjov nok, ligesom vores program. Uh, men, men, det handler om at få, få, bolden derud, og så få spillet den ind derfra, fordi det er jo der, det sværeste at forsvare sig fra. Uh, og det skal Bond være opmærksom på, når der kommer til at, ligesom mod Silkeborg, vil man formentlig også se perioder af kampen, hvor Brøndby ikke er på bolden, hvor Nordsjælland har, har lange faser med det. Og ligesom mod Silkeborg handler det om, at Brøndby skal lade dem være farlige, eller hvad skal jeg sige, være på bolden i de områder, hvor man, man helst ikke blotter sig selv for meget. Øhm. Men hvor er det så, vi gerne vil, vil presse? Fordi mod Silkeborg var det jo ret tydeligt, at vi, at vi gerne vil lade dem have den ude på siderne mm. og slå indlæg. Det følte vi nok rimelig komfortable ved. Hvad, hvad vil vi gerne have det her Nordsjælland hold til? Det er jo svært, fordi, fordi de det, har jo lidt gode kompetencer over det Hvis sp Spiller de for gear, jamen, så har de jo en, en fysisk stærk øh, fyr, og der er jo en kaffemaskine. Ja. Øh, og omvendt spiller de, øh, så også spiller falsk ni eller andet. Men jeg tror lidt, at jeg tror helst, man vil have, at de spiller ude på siderne. Det, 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 altså, det er jo alt andet lige. Så mod Silkeborg, der pakkede begge hold midten i den her 4-3-3. Begge hold trækker spiller og angriber er ekstremt smalt ind, så man stod, man... man Altså forestiller sig nærmest sådan en, øh, hvad, hedder, sådan en øh, hvad hedder det, i øh, en ja, form for øh, hvad hedder sådan noget, højhus, hvor det bliver tyndere og tyndere og tyndere. Mm -hmm. Og det var det på samme måde, så gik den op i sådan en spids. Og ja, det tror jeg også, at, at det, måske man vil foretrække mod Nordsjælland. Øhm. Ja, og så handler det så om, som, som jeg også sagde før, at udvælge presset. Øh, la, la, men pas på med at blive for passiv, når vi går i det lave pres. Ja, nej, men det, det skal ikke være sådan, at man står og tager imod. Fordi hvis man bare står og tager imod og forsøger at forsvare rummene, når afleveringen er slået, det skal man ikke. Man skal lukke rummene, før afleveringen er slået, men omvendt lade dem køre den, Altså, hvis, hvis I har lyst til at køre den mellem bakken og stopper og midtbanespilleren, fint, be my guest, mm. men når de forsøger at finde, hvad skal vi sige, når de fører spejlvænden i over øh, frem på, på den sidste tredjedel af banen, så skal Brøndby lukke ned, og der skal bakkerne især være gode til at klemme ind. det synes jeg var en af de ting, vi også lærte af Silkeborg-kampen, at sådan det var som udgangspunkt, fint nok fin gameplan, men hvis man ikke er der 100%, selvom man står lidt lavere, som så for eksempel ved det. Silkeborgs mål der, altså det der med at være til stede på banen i duellerne, øh, og, og nogle gange synes jeg også, at vi kom til at stå for langt fra silkeborg i pressen, så der, blev det for nemt for dem. Ja, det, var, måske, det, var, det skal være en balance. Det var en halvleg. Ja. Øh, var, der var perioder, hvor man... man øh, lavet det alibi-pres, og det er det, når det er, når, når altså tre spillere har måske gået i pres, men en fjerde ikke gør det. Hvis en fjerde ikke gør det, så får modstanderen bolden forbi og til en fjerde mand, og så, så er det, man er i, i problemer. Mm. Så det skal være noget, hvor alle folk, enten, enten eller, enten går du i presset, eller også så skal du lade være at trække dig fra det og holde organisationen nede. Ja. Øhm, hvis du skal, kan du pege på sådan en bestemt detalje eller ting i spillet, som du glæder dig til på søndag, og som kan blive helt afgørende for, om den her kamp tipper den ene eller den anden vej? Så bliver det nok. jeg, jeg, altså jeg, jeg er interessant, om Brøndby tør uh, lade vaske op frem på midtbanen. Tør man efterlade det rum i siden, fordi så er der æder med nogle hurtige Nordsjællandsspillere, nuarmer afhængig af, hvor han bliver placeret han. Så uh, det tør Brøndby det. Jamen så, så tager man en stor chance Men omvendt kan der også give en stor ge altså, Hvad er det man siger Stor chance Stor mm. gevinst um, Og derudover han, Så kunne jeg godt tænke mig At man fik øh, Valis øh, Ligesom man gjorde Altså han jo for vane At gå ind i banen Men at man så også får Blas øh, Højt op i banen Så man får den brede stadigvæk Så man ikke kun har Bredt i højre mod med Hedlund Og øh, De startende 11 Det bliver vel øh, Copy-paste Bare med øh, Tjempe i stedet for Alves Det er min forventning jeg har svært ved at tro, der er intet incitament for at lave noget om. Øh, tværtimod, og Tjempe har jo ikke spillet sig af. Han har bare haft karantæne. Så jeg har virkelig svært ved at se, at man skulle lave en ændring. Fordi skal du lave en ændring, så er du nærmest kun lige pt. på højre bakken. Men skal man så ofre Bell eller græve for at få vaske det op? Det, det, det tror jeg mere end en kampjustering, man ser undervejs. Ja. Er der mere, vi skal, vi skal tage op i øh, denne uges halvrummet? Jeg tænker det ikke for nuværende. Nej, vi er kommet godt rundt. Tror du, Brøndby vinder den her fodboldkamp egentlig? Jeg talte jo med øh, en, øh, en god bekendt, også af øh, Brøndby-segmentet på måske Twitter, Kasper de Linde. Som ej, han holder med Nordsjælland. Som, altså, ja, han er jo Nordsjællands fan, øh, Nord fan og han siger også, at den her kamp han havde svært ved at pege på en entydig favorit, fordi Nordsjælland selvfølgelig havde åbenlyst nogle udfordringer foråret, samtidig med at de selvfølgelig var stadigvæk et godt fodboldhold, men som man også siger, at Brøndby de var startet godt, øh, og det er ikke en kamp, hvor der bare klart står i luften en favorit. Um. Så vil en, en ting, som er positiv for os, det er jo, at fordi vi talte om det op til Lyngby-kampen, det her med, hvad kommer det til at betyde, at vi skal over og spille på en dårlig bane? Og det fik vi jo syn for sagen for. Altså. Øh, vi skal være glade for, at den kamp, der bliver spillet på kunstgræs. Det er jo ikke Selvfølgelig er det altid en fordel for et Nordsjøland, når de spiller på hjemmebane. men det her Brønnbyhold har trænet på kunst hele opstarten. Øh, de er vant til det. Øh, der er øh, altså sådan en spiller som Nikolaj Valis, kan man jo høre. Han elsker at spille på kunst. Bell elsker at spille på kunst. Mm. Altså Vi har mange af de der spillere, som virkelig kan øh, profitere af at spille på det her underlag. Så at man har sådan en kamp på den her tid af året, hvor vejret er lort hele tiden, og banerne er dårlige, så det er det ikke det værste sted at skulle afgøre sin skæbne. Altså med positiv formudvikling, en mente for Brøndby, øh, og det kan vi måske lige gå en kort runde, at øh, det er jo ikke et fase for en fodboldkamp med expected goals, men hvis vi alligevel skal drage det ind over, til siger man på de her 40, første fire kampe med Jesper Sørensen, der har man præsteret plus i alle fire kampe, så man har givet sig selv muligheden for at vinde. Øh, så handler det om kvalitet, og det handler også om, at jamen, kan de uh, levere en samme kvalitet offensivt, så kan det sagtens blive en 2-2, uh, fordi så laver, lukker begge hold to mål ind uh, og scorer to. Uh, men jeg håber, at Brøndby kan holde den tæt, og så må vi jo tro på, at man kan, man kan trække ned med en plus 1 uh, om det så bliver 2-1 eller 3-2, eller hvad det bliver. Jeg har gættet uh... på 3-2 i den her uge, så det, det siger jeg. Det går ja. helt uh, ho amok i farm. 0-0 pausen, altså 3-2 efter den her leg. Ja, den er købt. <laughs> Kasper, tak fordi du var med igen i den her uge. Vi er selvfølgelig tilbage med mere Halvrummet i, i næste uge. Det Jeg er landskabspause. Ja, samler på grundspillet. Det, det bliver en opsamling ja, på, på grundspillet og øh, Brøndbys præstationer. Hvad vi kigger ind i, enten om vi skal kigge op eller om vi skal kigge ned. For helvede, det bliver øh, spændende. Nå, partner på øh, Halvrummet, format, biograf, Ballerup og magt glas og Byg. Vi er tilbage igen i næste uge, så øh, vi ses enten på YouTube eller lyttes ved der, hvor du lytter til podcast. ありがとうございまん。<music>